Danmark var optaget af Blekingegadesagen. Værsgo til Solvej Bjørn. Døren er åben. Vi har en mission til dig. Du skal undersøge Hotel Galatea. Der er noget helt galt. Alle de gæster, der har overnattet dig, er meldt savnet. Politiet er helt uden spor. Okay, jeg skal have en sædvanlig pris. Det er klart. Here we go again. Jeg har hørt, at der er nogle mennesker, der er savnet. Ved du noget om det? Nej, det kender jeg ikke noget til. Men vil du have et værelse? Ja, det vil jeg. Men bare for en nat. Følg mig, så viser jeg dig værelset. Come on. Keep shining, don't look back, keep on walking.